Hej, jeg hedder Asmus, og i dag har jeg lyst til at vise jer noget omkring Matterport og modeller eller visualiseringer af flotte kontorlandskaber uden møbler. Vi arbejder lidt sammen med nogle ejendomsmæglere og andre ejendomsudviklere, som nogle gange har nogle rigtig flotte tomme kontorlokaler, som de gerne vil have lejet ud. Det er sådan set rigtig fint. Det her det er en scanning, vi har lavet for Odense Havn af et meget flot kontorlandskab. Der mangler bare noget liv. Og en af de udfordringer, vi så har arbejdet med, at sige, hvordan kan vi få møbleret det her, så det bliver lidt mere salgsbart. Og det har vi faktisk fundet en løsning på, og det er egentlig det, jeg har lyst til at vise jer. Så hvis jeg prøver at gå ud af den her model, og så går jeg over i et værktøj, vi har fundet, hvor man kan gå ind og møblere bygninger. Det er super nemt at bruge og fuldstændig enkelt at begynde at putte møbler ind. Det vi kunne se her, det er, at jeg allerede har arbejdet lidt med at få nogle forskellige møbler ind. Og det er egentlig bare at linke sin Matterport-scanning herind, og så begynder man at kigge i det her register over forskellige typer af møbler, planter og hvad der ellers måtte være, der kunne give lidt liv i sådan en bygning her. Så fuldstændig som man plejer, jamen så kan man gå rundt og kigge i sin bygning, men altså lige nu, der er så bare kommet lidt liv i bygningen. Det giver selvfølgelig nogle meget flottere og mere livlige billeder, som selvfølgelig kan være med til at få en eventuel køber, lejer eller bruger af et kontorlandskab til at forstå, hvad der sker. Nu vil jeg prøve at vise jer, hvordan man indsætter et møbel. Så jeg kan egentlig bare sige add item. Og her der vil jeg så sige, at jeg kunne godt tænke mig at få den der stol ind. Så får man et udvalg af forskellige stole, man kan arbejde med. Fuldstændig simpelt. Og den her stol, den ser rigtig fin ud. Den har sådan en dansk design. Kan man lige kigge på den. Og så siger jeg simpelthen add to tour. Og så kan jeg sætte stolen her. Og jeg kan så rotere den eller flytte den. Så den står fuldstændig, som jeg vil have den. Jeg kunne godt tænke mig, at den står lidt skråt. Sådan der. Og så siger man bare done. Og så simpelt er det sådan set. Så sidder man bare med møblerer. Den snapper rigtig fint til alle de grundplaner, der er, så gulve, vægge og så videre. Så der er egentlig ikke nogen udfordringer i det, enten bare at sidde med møblerer. Det er mega sjovt at sidde og arbejde med, og det giver bare nogle utrolig flotte kontormiljøer. Det er et værktøj, vi har fundet, der hedder Upstager, og det er bare mega nemt at bruge. Så det var et lille fif herfra. Håber, I kan bruge det. Ha' en god dag. Hej.